Det her er så vores film 2 med Lorte Light. Nu skal vi skyde ned med softguns. Det er ikke så sjovt. Vi stiller den klar til position, og det er light. Så begynder vi. Ja, vi går hen og kigger på hullerne bagefter. Og Mr. Shoot her er klar. Og en overtunet abe. Vi har en ægte AK-47 Kalinskov fra 1947 Afrika. Den er klar til nakke. Og vi er klar. Og idioten ramte ikke. Idioten ramte ikke. Gå lidt tættere på, honey. Og der skete ikke noget. Ramte det samme sted. Gå der tættere på, mand. Sæt den lige op. Og her har vi en tidligere Zero. Kun en tidligere. Og her gør skyderen klar med sorte kugler, det vil sige 200 gram kugler. De er meget hårde. Og efter vi har fået sorte kugler, tager vi lidt på afstand og zoomer ind. Fordi sikkerhed frem for alt. For Zero Light. Skyd. Og der er hul, kan vi allerede sige, men mine damer og herrer, det er for sådan en fissespærm. Og så bare give den en, mand. Wow! Blodsprøjt. Stop nu for helvede. Stop nu. Den ligger så til at dø nu. Hjælp mig! Hjælp mig! Kom, ind på båden. Ind med den, Fred. Nej. Nu har vi glat til dig. Død!